Hvorfor handler du som du gør, Ebbe? Du lemlæstede din familie og slog en del af dem ihjel. Jeg var bundet til Jomfru Lille i kærlighedens bånd. Hvis ikke jeg kunne have hende, skulle ingen andre have hende. Kunne du ikke bare lade din bror beholde Jomfru Lille? Selvfølgelig kunne jeg ikke det. Han snød mig. Min familie snød mig. Derfor måtte jeg selv skride til handling. Jeg har da snydt dig før. Hvorfor kunne du ikke se igennem fingre med det, jeg havde gjort? Det var faktisk et godt spørgsmål. Hvad siger du til det, Ebbe? Før har det været småting, du har snydt med. Det her er noget helt andet. Du har snydt mig i en helt ny dimension. Jeg afskyr dig. Hvilken rolle havde I, Ebbes forældre, i det her drama? Jeg besluttede at ægte Jomfru Lille med Peter. Og så betalte jeg for hele gildet. Jeg har altid ment, at Jomfru Lille har været en del af vores familie. Så selvfølgelig skulle hun ægtes med vores sønner.